Og noget kunne tyde på, at de største talenter her i København lader vente lidt på sig. Nå, hvad? Nå. Talentløst. Det skal jeg hilse at se. Hvad skal jeg bruge det her til? Du kan altså ikke synge. Det er alligevel ikke rart at få at vide om noget, man har øvet sig på. Jeg forstod slet ikke ideen med det hele. Klart nej. Klart nej. Og et nej for mig. Svaret er nej tak. Hej, drenge! I skal se Jumpstyle. Tramp. Du lund ned i gulvet. Og så ikke en hujende fis derudover. Hvis jeg ville have Riverdance, så ville jeg gå i Forum. Boys. Jeg synes, I er underholdende, men jeg synes bare ikke... Altså, I er virkelig wannabes. Det var bare ikke godt nok.